du kun skal eje én digtsamling. Det skal du ikke. Du skal eje mange. Men lad os lige lege, at du kun skal eje én. Så det er et rigtig godt. Søren Ulrik Thomsens Samlede. I mere end 40 år har Søren Ulrik Thomsen vist, hvad det er, sproget kan, når det bliver brugt ordentligt. Brugt ordentligt og med respekt kan det få os til at se verden omkring os på helt nye måder. Og det kan være en genvej til at se os selv på helt andre måder. Søren Ulrik Thomsen fylder 70 i år, og han bliver fejret over hele landet. Også i Odense. Det gør han i weekenden under Spoken Word Festival. Hvilken bedre anledning er der? Her kommer mesteren selv. Søren Ulrik Thomsen kommer og læser. Du kan også opleve en perlerække af andre, der har sproget som arbejdsområde, og som hver dag bruger stort set alle tanker, kræfter, timer på at tage ord og sætte dem sammen på helt nye måder, så de danner de mest fantastiske konstruktioner. Det er kunstnere, og det er håndværkere, og du kan opleve dem i koncerter, i digtoplæsninger, i talks, i rap battles. Der er så meget at komme efter, når Søren Ulrik Thomsen og hans venner åbner op for skattekisten. Jeg ved godt, at det for nogen kan være svært at se sig selv til en digtoplæsning, men jeg ved også, hvor meget det kan forandre dig, hvis du tager afsted. Og er du stadig i tvivl, så spørg lige dig selv. Hvornår har nogen sidst læst et digt højt for dig? Jeg tænkte det nok. Kan du så komme afsted? Vi ses.